Nu vil jeg gerne bevise den her sætning, og den siger simpelthen, at hvis man, hvis man går frem med en bestemt procentsats i y, går man også frem med en konstant bestemt procentsats i x. Og det så det vil altså sige, at hvis man går herfra og hertil, så skal man gange med en bestemt procentsats, for eksempel f. Og så det vil sige, så kan x1 lige med f funktionen af x ganget med x. Og det samme heroppe, så kan man så sige, at y1 er lige med funktionen af y ganget med y. Okay, og vi har vores formel, som siger y er lige med b ganget med x opløftet i a. Og den kan lige så godt hedde y1 er lige med b ganget med x1 opløftet i a. Fordi begge punkter, de ligger jo på linjen. Okay. Vi fandt ud af, at x, det kunne skrives som f af x ganget med x, eller ikke f, ja. Så dermed, så kan vi så skrive y1 lige med b ganget med parentes fx ganget med x opløftet i a, fordi den har vi også der. Og så har vi en regneregel, der siger, at vi kan få a'et ind i parentesen, hvis vi bare får det på begge, og der er et gangetegn imellem. Så det vil sige, at y1 er lige med b ganget med fx opløftet i a ganget med x opløftet i a. Og hvis vi så lige bytter rundt på de to, kommer der til at stå y lige med b ganget med x i a ganget med f af x opløftet i a. Og det her, det har vi set før heroppe. Så det vil sige, det her, det kan vi skrive som y, som vi også har gjort heroppe. Så det vil sige, ø1 er lige med y ganget med funktionen x opløftet i a. Og det her, det er jo nærmest det, der står her. Så det vil sige, det er lige meget, om vi skriver f af x opløftet i a, eller om vi skriver f af y. Så dermed må de jo være lige med hinanden. Og det er det, vi har her. Okay, nu vil jeg så fortælle om de bestemte karakteristika ved formlen y er lige med b ganget med x opløftet i a. For det første, hvis a den er 1, så vil vores streg komme til at se sådan her ud. Hvis at a den er mellem 0 og 1, vil vores streg komme til at se sådan der ud. Og hvis a er større end 1, vil vores streg komme til at se sådan der ud. Og hvis a er mindre end 0, kommer stregen til at se sådan her ud. Yes. Og måden man så bestemmer de to variabler, eller ja, måden er ikke variabler, men måden man bestemmer a og b, det er, hvis man har to koordinater, x1, y1 og x2, y2. Så har vi en formel, der siger a er lige med log af y1 minus log af y2 over log af x1 minus log af x2. Det er sådan set lige meget, om det er y2 eller y1 her. Det, der er vigtigt, det er, at de står over for hinanden, eller under hinanden. Og så måden, man bestemmer b, det er ved at sige b er lige med y1 over x1 i a. Og det kan vi så bevise ved at sige, hvis vi bare vil have b til at stå alene her, så flytter vi x over på den anden side ved at dividere med det. Vi kan også finde b ved at sige, eller ved at aflæse den på y-aksen i 1, b. Og det er det, der er at vide om formlen y lige med b gange x i a.